Stevs. Jeg har lige været over at aflevere min lillebror og lillesøster. Vi har sovet sammen fra lørdag til søndag. Jeg synes fandme, det har været hyggeligt, som det altid er. Jeg elsker fandme de to personer, der er helt vildt. Det har fandme været sjovt. Vi har både spillet krukket og fodbold og kørt havetraktor. Og i lørdags var mig og min far ude at se min lillebror spille på hjemmebane. Han var bare god. Han scorede 3 mål og 2 assist. Eller 1, det kan jeg ikke huske. Så var der en, der hed Jakob Sten Jensen. Han var 5 sure. Broks, så var han bare luk. Men Christian, du er fucking dejlig. Jeg elsker dig helt vildt. Sammen med Katrine. Jeg håber, vi kan være sammen igen næste weekend. Eller om 2 uger. Fordi på fredag, der skal jeg hjem til min mor. Men på næste fredag. Og så måske fra fredag til søndag. Det var bare det. Ses.